Hej YouTube, det er mig Jonas. Jeg vil spille Minecraft i dag. Min første Minecraft video, jeg lægger ud på YouTube. Kom nu. Ja, det var godt. Nej, skal ikke om 2. Okay. Ja, som sagt, jeg vil spille Minecraft. Skabe en ny verden. Hvad skal vi kalde den for? YouTube. Skabe en ny verden. Ja, som sagt, jeg hedder Jonas. Den her kanal, den er blevet lavet for et lille stykke tid siden. Ikke så lang tid siden. Så startede vi. 3. Okay, det første jeg ville gøre, det var finde 3 her, som vi lige har gjort. Hakker man det, og hvis I ikke ved, hvordan man spiller Minecraft, så viser jeg det også. Altså, når du hakker, så holder du højre musetast inde, og når du bygger, så klikker du en gang på det her venstre musetast. Okay, så har vi 4 stykker her. Der er nogle får. Dem skal vi bruge. Ja, der er 4 får. Vi skal komme på 3 af dem. Nakker lige dem. Jeg nakker lige dem. Dø får. Se, så fik vi et stykke uld. Dem skal vi bruge 3 af. Der gider ikke mere. Jeg nok dig. Du er pæn. Du er pæn. Det må du ikke være. Det der får må ikke være pænt. Det får må ikke være pænt. Det får må ikke være pænt. Det fornærmer mig. Det fornærmer min stolthed. Det der får det grimt, det fornærmer min stolthed. Det finder jeg mig ikke i. Det finder mig ikke i, der får der både pænt og så der er et, der er grimt. Wow, slap af for. Slap af. Så kan du slå dig ihjel. Slå dig ihjel. Se. Så gør vi sådan her. Sådan. Så bygger vi en crafting table, arbejdsbord sådan der. Og det samme gør inden en crafting table, så tager det et af hjørnerne og sætter 4 sådan der. Ja. Så tager vi den der. Den kan vi lige sætte her. Så prøv at se. Så tager jeg sådan. Skal jeg bruge 3 planker. 3 stykker uld. Se, så får jeg en seng. Så hakker vi lige crafting tablen. Whoopsie. Okay. Så skal vi nok bruge noget mere træ. Når jeg har lavet nogle episoder, og jeg har fået bygget en fiskestang, så skal jeg også nok vise jer, hvordan man bruger den. Fordi en fiskestang, det kan man faktisk også bruge så meget. For eksempel, hvis I vil have en ocelot, det ligner lidt en kat, når man har gjort det til sin egen. Der skal I give den rå fisk, men I kan ikke bare gå hen til den og give den. Så tror jeg bare, der kommer nogle hjerter op af den. Det skal der ikke noget ved. I skal prøve at stå sådan stille, og så når den kommer listen ind på jer, og den så lige pludselig bare står stille, så skal I give den fisken. Ja. Okay. Så sætter vi lige dem. Sådan der har vi 33 af dem. Flere træer. For. Lige meget. Jord. Vi skal ikke rigtig bruge jord til noget. Det kan man ikke rigtig bruge til noget. Jeg gider ikke jord. Okay så. Skal vi lige. Sådan. Nej, jeg finder ikke jord. Flere får. Okay, det næste vi skal det er at finde noget mad. Okay, jeg har en anden idé. Skal vi gøre sådan der. Sådan der. For det første skal vi lige have gjort sådan der. Så lige bygget sådan der. Så får vi en træhakke. Og en træøkse. Og vi skal lige bygge en ting mere. Og så sådan der bygger man en båd. Sådan der. Træhakken der bruger jeg til at hakke, eller økser. Ikke træhakken. Øksen bruger jeg til at hakke træ. Så skal vi lige ud, hvor der er et sted, hvor der er vand. Hvad helvede? Nå, der er en lille smule land der.
Hvor meget land er der? Nej, så kommer der land igen. Hvad vil vi ikke finde os i? Vi vil gerne bare have vand. Se, ulve! Se, nu kommer vi så ind i sneomdækket område. Så hvis vi venter her til det bliver nat, så kan vi få en lille hund. Vi kan da få en dobbelt dør. Jeg laver ikke så meget derude, fordi vi skal ikke rigtig være her. Vi skal bare overnatte her. Hund. Og hvis I slår på den der hund, så begynder alle de hunde, der er i området, at gå til at attack på dig. Og det vil du ikke ønske dig. Så jeg synes godt, at hun godt må gå op på mit tag. Så kan vi lige sætte et-træ, og så lige lave nogle flere af dem her. Så skal vi nemlig bare lige se. Så kan jeg altså komme op på mit tag. Nej, dumme ting. Bygger vi lige en højere. Her har vi lige det her jord. Skal vi lige have væk. Kan vi lige gøre sådan der med. Okay, så kan vi lige bygge noget jord her. Okay, crafting table. Der. Men kan jeg lige sætte ting der. Crafting table. Vi har ingenting at lave af. Lige hakke noget træ. Hakke. Hvad fanden bruger jeg bare vores økse? Den skal man bruge til at hakke træ med. Jeg viser også, hvad man skal bruge en hakke til. Den. Hakke lige et mere. Godt stå på noget jord. Så vil det være lidt urealistisk. Og hvis vi planter et træ, så går der et stykke, så skal I plante på et stykke jord. Og så går der nok et stykke tid, før det vokser. Men I kan bruge noget, der hedder benamel. Det vil sige, at der dræber et skelet. Og hvis jeg tager så får I en knogle måske af den. Så sætter I den ind herinde, bare et eller andet sted herinde. Og så, får I noget, der hedder benamel. Det får I træ af. Og så, kan I, Så kan hvis I venstre klikker på lille træ, som I lige har plantet, så vil det vokse stort. Okay, bygge en dør. Det gør man sådan her. Sådan der bygger man en dør. Er det lige meget hvilken slags træ? Det skal vi først lige på. Sådan. 2 trædøre. Den sætter vi der og der. Der. Sådan der. Se. Det er huset. Synes jeg godt lige, vi lige kan gøre sådan her. Se, den bliver meget flot. Okay. Så, det var alt for dig, YouTube. Vi ses næste gang til mere Minecraft.